Velkommen til introvideo. Vi skal nu se på betjeningen af den CNC-styrede saks. Kontroller først, at nødstoppet er afbrudt. Kontroller dernæst, at maskinen er tændt på den røde hovedafbryder. Dernæst trykkes på den hvide knap for at nulstille lysgitteret. Lysgitteret er nulstillet, hvis lampen lyser grønt. Dernæst tændes for pumpen på knappen lige ved siden af nødstoppet. For at indstille saksens bagstok skal man starte med at nulstille på det gule C. Dernæst indtaster man målet i millimeter og trykker på grøn start. Derefter indstiller maskinens bagbrug sig automatisk efter de indstillede millimeter, og man kan klippe på fodpedalen.